Ja, øhm, jeg vil så fremlægge undervisningslektion i matematik, og det er til 5. klassetrin. Og først vil jeg lige ligesom begynde med en disposition af det, jeg skal snakke om. Det første, jeg kommer til at snakke om, det er i forhold til planlægningen af det didaktiske og det faglige, samtidig også det sociale mål af den her undervisningslektion. Og der vil jeg jo komme ind på det. Derefter så vil jeg gå direkte ind og prøve at forklare gennemføringen af undervisningslektionen og forestille mig ligesom, at klassen er eleverne, men samtidig så er det altså sådan, at jeg også lige ligesom kommer med nogle didaktiske forklaringer på, hvorfor jeg gør således. Og til sidst så vil jeg jo forklare evalueringen af, hvordan den her lektion skal forstås. Så der begynder vi. Hvis den har lyst til at samarbejde med mig. Ups. Der. Så nu taler vi om planlægning. Og det her det er altså en aktivitet, som er en repetitionsarbejde. Den her 5. klasse trin vi skal forestille os, at de ligesom har allerede haft en undervisningsforløb om geometri herunder vinkler og trekanter. Og den her undervisningslektion kommer så til at være ligesom en form for opsummering og en form for værkstedsarbejde. Og der er forskellige mål, som jeg har sat for mig. Den første er arbejdsmålene, og det er de faglige mål, og det handler altså om at kunne grundlæggende geometriske begreber, og det her er altså inden for vinkler og linjer og trekanter. Så at undersøge metoder til beregning af areal. 3. At forbinde tal med regning, og at forbinde dem med geometriske observationer og illustrationer, som for eksempel at se en trekant, og så kunne se, hvad er vinkelsum, hvad er højden, hvad er grundlinjen osv. 4. At arbejde individuelt, men samtidig også at kunne arbejde i grupper. Og det gør man jo også ved hjælp af den her værkstedsarbejde, hvor de bliver sat sammen i grupper, men samtidig så handler det altså også om at kunne lave sin helt egen ligesom opgave færdig, men i samarbejde med gruppen. Ja, og så har jeg nogle sociale mål, som jeg også synes er vigtige at have med. Og det er for det første det at kunne at tørre udfordre sig selv og prøve nye grænser af. Og grunden til at jeg nævner det er jo fordi at jeg mener at det her efterfølgende evalueringsspil, som jeg kommer til at gennemgå, som hedder Regnemesteren, det gør jo, at eleverne begynder at ligesom at kunne udfordre sig selv og kunne ligesom gå lidt grænseløst i forhold til, hvad de turde gøre i matematik før, fordi det bliver mere en spilorienteret undervisning, end det bliver med bare bøger og tal. Men det kommer jeg ind på senere. Så handler det altså også om at kunne udvikle ens sociale og kommunikative færdigheder, og at kunne have ligesom en god relation til ens medstuderende og ens lærer, at kunne være med til at hjælpe hinanden. At kunne være konkurrencedygtig, og der kommer jo regnemesteren ind her. Men jeg vil i hvert fald, nu kan jeg jo selvfølgelig ikke gøre det med vores klasse nu, det er jo lidt umuligt, men jeg tænker i hvert fald rent teoretisk, vil det jo være rigtig fedt, hvis grupperne, som man inddeler i værkstedsarbejdet, er inddelt under cooperative learning, fordi på den måde, så kan alle være med til at deltage, og samtidig så har vi nogle samarbejdsvillige elever i gruppen, samtidig med at vi også har dem, som er hjælpsomme og løfter hinanden op.
Øhm, og det er jo fordi, at det siges, at the cooperative learning gruppe sammensætningen er jo i forhold til, at man har 2 mellemstærke elever i matematik, en svag elev i matematik og en, der er utrolig stærk i matematik. Og sætter dem sammen, og på den måde, så kan de jo ligesom komplementere hinanden. Man kan så videre diskutere og sige, hvordan kan den stærke elev så blive udfordret, når alle de 3 medstuderende er ligesom mindre ligesom forstående i forhold til matematik. Men det er så en anden diskussion. Og så er der jo selvfølgelig undervisningsmålene, som jeg også vil have med, og det er i forhold til tankegangskompetencen, men også kommunikationskompetencen. Og tankegangskompetencen, der går de jo ind og formulerer sig skriftligt i forhold til de her opgaver, de får stillet i værkstederne, men også i mundtligt i forhold til at kunne snakke med ens medstuderende og snakke med læreren, men også at kunne snakke i forhold til regnemesteren. Regnemesterspillet, som jeg kommer ind på senere, der handler det altså også om at kunne tænke og få tankegangsprocessen i gang meget hurtigt mundtligt. Så er der jo kommunikationskompetencen, og der går man jo ind og kommunikerer med sig selv rent individuelt i forhold til, hvordan man skal være løsningsorienteret i forhold til en opgave, men samtidig også i forhold til andre, netop fordi man er i grupper. Så det er i forhold til min planlægning. Så går jeg videre til gennemføring, og det består af, det er, at det er 3 værksteder. Det er både vinkler, arealer og vinkelhalveringslinjer. Og i første omgang, så vil jeg jo vise den her diashow til børnene, eller medstuderende, for at hurtigt opsummere og vide, hvor er det egentlig eleverne ligger i forhold til det, vi skal snakke om nu, og det de skal arbejde med nu. Og det er altså en hurtig opsummering af de her 3 værksteder. Så den første er gennemføring af vinkler, og der begynder jeg jo først at stille dem spørgsmål, så de ligesom også kan være med på den måde, og kunne have den her rolle som medspillere, i stedet for at de bare ligesom får informationen serveret på en sølvfade, så er de altså også med til at udfordre sig selv. Så på den måde så stiller jeg masser af spørgsmål og spørger, okay, hele klassen, hvad er vinkler? Hvad er det? Hvordan kan man se, om der er tale om en vinkel? Og forhåbentligvis så vil der jo være nogen, der vil svare på det. Og fortælle, jamen vinkler, det er i forhold til grader. Jamen så går vi ind på grader, og så siger vi, okay, jamen hvad betyder det for eksempel at have en spidsvinkel? Så vil der jo blive svaret, at der er tale om en vinkel under 90 grader, og det bekræfter jeg så også. Så går vi videre til, hvad betyder det så, når der er tale om en retvinkel, og det er akkurat 90 grader. Og til sidst så spørger jeg, hvad handler det om, når der så snakkes stumvinkler, og det er 90 grader. Hvad handler det om, når det snakkes stumvinkler, og det er så i forhold til, at det altså ligger mellem 90 grader, men også 80 grader. Så på den måde får de opsummeret det. Næste værksted handler så om gennemføring af trekantens areal, og det er så nogle spørgsmål, som jeg også kommer til at stille her. Det er i forhold til formlen af arealet. Hvordan ser den ud? Der er nogen måske i klassen, som vil svare på, at den ser sådan her ud, at det er grundlinjen gange højde divideret med 2. Og så er der måske andre, der vil sige, jamen der er jo også en anden måde at gøre det på, og det er, jeg vil sige, en halv gange højde gange grundlinje. Og en fin måde at snakke om det på, det er jo selvfølgelig at illustrere en trekant. Og vise ligesom, hvad er det det går ud på, hvor er grundlinjen, hvad er det egentlig, der er højden. Og på den måde, så får de det med. Nu er der også et andet eksempel her. Yes, og så den sidste værksted, det handler om vinkelhalveringslinjen. Og der bliver også spurgt, hvad er vinkelhalveringslinjen?
Og nogle af de dygtige elever vil så svare, at det er den linje, der halverer en vinkel. Det kaldes en vinkelhalveringslinje. Og det er jo lige til. Så der har jeg også illustreret ligesom den her vinkel, som er 60 grader, delt op akkurat i midten, så vi får to vinkler, der var 30 grader. Så sætter jeg dem i gang med opgaverne, og det her det er en af opgaverne, som handler om vinkler. Og det er fra en matematikarbejdsbog, som vi også, jeg har ikke lige navnet på det nu, men jeg tror jeg kunne have skrevet det i opgaven, som vi afleverede. Men jeg kan ikke lige gøre det her, fordi så går jeg helt ud. Men i hvert fald, det er en arbejdsbog, som vi også brugte i hvert fald i min praktik. Og den synes jeg fungerede rigtig godt på eleverne, fordi der havde vi også nogle evalueringssituationer. Så den tænkte jeg i hvert fald kunne være rigtig fedt at bruge, når det handler om observeringslektioner, som den her. Og den er jo lige til, som I kan se. Der handler det jo om at tage en illustration, og så gøre det om og omregne det til tal, som her i forhold. Det her er det så vinkelzonen. Så næste værksted er i forhold til trekantens areal, og der er så et eksempel påvist her, hvordan man finder arealet. Og så går de videre her. Der er ikke ligesom blevet skrevet, hvad er egentlig højden af grundlinjen, og det er også en god måde for, at man selv ligesom kan tænke, og måske selv kunne analysere sig frem til, okay, eller måle sig frem til, at okay, så højden 6 cm og grundlinjen 8, og ikke alt ligesom bliver lagt ud til en på den måde, men at man er med til ligesom selv at reflektere over, hvad er det egentlig, det handler om. Så det næste værksted, det er vinkelhalveringslinjens værksted, og der er det også meget lige til. Og måden jeg har tænkt, at det her skal gøres på, det er sådan, at eleverne så inddeles i de her cooperative learning grupper. Forestiller os bare, at vi har en stærk elev her, en mellemstærk her, en mellemstærk der og en svag der, og de deles op i 4 mand per gruppe. I forhold til de her 3 værksteder, og så roterer de hver 5. eller 10. minut. Og dem, der bliver ligesom hurtigst færdige med værkstederne, de er så med til at gå videre til det, der hedder regnmesterspillet. Og det vil jeg så forklare her i evalueringssituationen. Jeg vil lige hurtigt påpege, at der er 2 forskellige former for skriftlige for evalueringer, som jeg har taget med her, i forhold til den skriftlige evaluering, som handler rent faktisk om, at man skal skrive sig frem til opgaven, og man skal kunne forstå den i forhold til værkstedet, og mundtlig evaluering, som så er regnemesteren. Så de her elever, de hold, der bliver hurtigst færdige med at gennemføre værkstederne, de går så videre til det, der hedder regnemesterøvelsen, mens de andre så ligesom arbejder færdige med værkstederne. Og regnemesterøvelsen, det er mere sådan en underholdende form for evaluering for eleverne, fordi det både engagerer dem til ligesom at tænke problemløsning, men samtidig også være konkurrerende på samme tid. Og kort sagt, så handler det altså om at stille et spørgsmål i tavlen, herunder geometriske spørgsmål i forhold til trekanter og vinkler, til for eksempel et par. Og det er helt tilfældigt, hvilket par man vælger, men det kan også være i forhold til, at man tænker cooperative learning, og tænker, okay, hvis man kender sine elever rigtig godt, så ved man jo, hvem man skal stille i forhold til hinanden, så det bliver nogle konkurrencedygtige medspillere. Men man tager et par, og så stiller man dem et spørgsmål, som for eksempel, okay, vi har en højde på den her, vi har en grundlinje på den her, hvad er så areal? Og der handler det jo så om at svare så hurtigt som muligt. Og den, der svarer hurtigst, det er den, der får ligesom, det bliver så på en måde en sjov og hyggelig spil, fordi der begynder man sådan at få lidt overdreven ro, så måske lige klapper dem på skuldrene og siger super, men selvfølgelig, så skal den anden jo også lige få en klap på skulderen og sige, det kan du godt næste gang. Det skal du nok klare. Så det er jo både ligesom at kunne træne sig i forhold til at være konkurrencedygtig, men også i forhold til det sociale og relationskompetenceaspekten,
mellem lærer og ja, der faldt jeg lige ud, fordi den her screencast-program kun ligesom optager 15 minutter ad gangen. Så, men jeg kan jo lige fortsætte med at forklare regnemesterøvelsen. Som sagt, så handler det jo om at stille de her spørgsmål ved tavlen, som er inden for geometri, trekanter og vinkler, til en par, som ligesom er på næsten samme niveau af de hold, som ligesom er blevet hurtigere færdige i værkstedsarbejdet. Så dem tager man til siden og arbejder i tavleundervisning eller smartboard for den sags skyld, og som lærer så står man og stiller dem spørgsmålene, mens de andre resterende elever de arbejder videre med værkstedsarbejdet. Så der går man jo ind og stiller de her spørgsmål, opgavespørgsmål, og der handler det jo faktisk bare om at være hurtig med problembehandlingskompetencen, som jeg synes faktisk er en stor del af den her form for arbejde og den her form for opgaveform. Fordi der handler det jo om hurtigst muligt at kunne se sig frem til, hvilke løsning på opgaveformuleringen er, og på hurtigst mulig måde, og på mest effektiv måde. Og så bruger man jo sine kommunikative kompetencer til ligesom at stå op og sige, jamen det fungerer på den her måde, fordi sådan. For eksempel vil jeg stille dem et spørgsmål om, hvad arealet af det her er 23 kubikcentimeter. Hvad kunne være en bud på højder og en bud på grundlinje. For eksempel. Så den, der ligesom går videre på den måde, og svarer rigtigt, de går så videre og videre i det her spil, og så får de en ny ligesom konkurrencepartner, som de skal være i duel med. Og til sidst så står man jo med en elev, som så har ligesom svaret rigtigt på alle ligesom spørgsmålene, som der bliver stillet til vedkommende. Og det er så det, der kaldes ligesom regnemesterøvelsen, eller i det her tilfælde, så bliver det jo ligesom i forhold til geometrimesteren, ikke? Og der kunne man jo for eksempel der kunne man belønne vedkommende med for eksempel et slik, eller vedkommendes navn står på tavlen lige nu, at vedkommende er regnemesteren, og det har jo meget at sige, både med hensyn til, at man fagligt bliver mere interesseret i det her form for evaluering, netop fordi at det bliver mere et spil, det bliver mere en underholdning, det bliver mere en konkurrencepræget, individuel form for konkurrence, som man sætter sig selv i gang med, hvor man i starten ligesom starter med som hold og samarbejde, og prøver at gøre værkstedsarbejdet hurtigst muligt færdigt, og så går man videre til den her regnemesterspil, som handler om, at man individuelt skal prøve at konkurrere med de andre, som man har som konkurrenter. Så på den måde træner man jo også både sin samarbejdsvillighed, men samtidig også sin egen individuelle konkurrencemenneske. Og på den måde bliver det også et socialt spil, fordi vi netop kommer ind på også, at man ligesom skal både som lærer og som medstuderende i det her spil være med til at kunne rose hinanden, når det går godt, også rose hinanden, når det går dårligt, og ligesom klappe hinanden på skuldrene og sige, hey, det skal du nok klare næste gang. Så der bliver trænet mange forskellige aspekter inden for både det faglige, men også det mundtlige, at man tør stå op, tør ligesom at tage de her grænser, og gå forbi dem og sige, det kan jeg godt klare, og det må jeg kunne, og samtidig også være med til at lave en mere stærkere bånd i forhold til ens medstuderende rent socialt, ved at rose dem og ligesom kigge dem i øjnene og sige, godt gået du, det er godt klaret Peter, for eksempel. Så det synes jeg faktisk fungerer rigtig godt som evaluering. Den har jeg også prøvet i praktikken, og det var virkelig en vinder af en form for
opgaveform, fordi eleverne elskede virkelig det her spil. Altså det var virkelig noget, de så ligesom som en fantastisk form at træne på, evaluere en forløb på, og så samtidig også ligesom have den her sejrsfølelse. Og så kunne man på den anden side jo gå ind og kritisere og sige, okay, ja, der er nogen, der får den her sejrsfølelse, men hvem er alle de andre, som kommer til at føle, at de måske ikke helt ligesom vandt, eller at de måske aldrig har prøvet at vinde i regnemesterspillet. Og det er derfor, det er vigtigt, at man også kan ligesom bekræfte dem og anerkende dem, og ligesom tage nogle andre former for evalueringsformer, som også kan være underholdende, og som gør, at de ligesom kan arbejde som hold, og i stedet for at arbejde individuelt. Og på den måde, så bliver det jo også meget nemmere for elever, som måske ikke er så stærke i matematik, at kunne være med og få den her sejrsfølelse sammen med de andre i holdet. Så i stedet for, at man ligesom tager og arbejder med det her individuelt, som en individuel regnemester, så er det altså fx en hold, der vinder regnemestertitlen. Så det er en måde, man kunne ligesom løse den form for problematik, hvis den opstår. Men ja, det er i hvert fald den undervisningslektion, som jeg har at præsentere. Og jeg tror ikke, jeg har så meget mere at sige. Så yes.